Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, ligesom i gamle dage, ikke? Altså, i dag, så skal vi, have åbnet. Jeg har bestilt ting fra Temu. Og det er sådan, ja, som I kan se ude, så hedder videoen Temu lort. Og altså, jeg håber faktisk ikke, fordi jeg har betalt sådan 76 kroner for det her. Ja, det er meget for et barn på 10 år. Lad os åbne den. Altså, jeg har bestilt alle mulige ting. Jeg tror faktisk bare, I skal se, hvad jeg har bestilt. Jeg håber seriøst, at tingene er i god kvalitet. Okay, først har vi den her. I tænker nok, hvad hell er det her? Det er sådan en, så putter man den under sin sko. Hvorfor er det simpelthen bare en strip, man putter under foden? What the fuck? Det er egentlig bare, den der, det er egentlig sådan hovedpersonen, den der ting. Man putter den under skoen. Og så hvis man sådan, hvad kan man sige, gør sådan noget ned på, hvis det her det er jorden, så gør sådan, eller man kører, hvis man nu kører på en cykel, og man holder foden ned, så kommer der gnister. Det er fucking sejt. Ups. Det er vildt sejt. Altså, den glæder mig til at prøve. Det kan være, at jeg lægger en video op, hvor jeg prøver den. Okay? Den vil jeg sige, det ser godt ud. Der kan jeg ikke rigtig bedømme, hvordan det er. Nå ja, så har jeg købt sådan en her tast. Ej, hvor er den cute! Til mit keyboard. Den skal være til escape button. Den der. Fuck, den er fed. Nej. Men den er 3D-printet. Den er meget dårligere kvaliteten, der var, end hvad det så ud ind på. Men det havde jeg nok regnet ud. Den er fucking fed. Altså, jeg vil sige, jeg havde nok regnet det ud, så jeg vil give den 7 ud af 10 bra. Så har vi den her. Nå ja, så har vi, hvor var den nu? Den her. Det her, det er nok det, jeg har bestilt. Jeg glæder mig allermest til at åbne. Fuck. Ups. Ikke igen. Jeg bander så meget, så det kan være løgn. Okay. Sådan, jeg har den nu, guys. Jeg har den nu. Nej, jeg. Det er, I ved, butterfly knife hedder det faktisk. Det er ligesom i Rivals, hvis I kender Rivals. Der kan man få den som skin til kniv. Butterfly knife, altså, det er jo ikke en kniv, for man må gå rundt med knive. Og så er det som en kam. Det er fucking sejt. Man skal trække den her ned for at åbne den. Så er den der. Nej, den er dårlig kvalitet. Og jeg bruger ikke kammen, så det er sådan lidt, altså sådan, jeg er ikke god til at bruge en kam. Low table fade. Ej, den er fucking fed. Jeg giver den 10 ud af 10. Men det er også bare fordi, den er fed. Den er bare fed. Og den havde jeg forventninger til. Den håbede jeg var god. Det er den. Ja. Den er god. Sidste radar. Jeg ved ikke, om det er den sidste ting. Jeg tror, det er den sidste ting. Fuck, jeg skulle aldrig have købt det her. Det er et cover. Nu pakker jeg den lige ud. Det er et andet cover. Altså sådan, jeg har lidt brug for et cover, så mit ene cover det er sådan en lille smule skåret til min telefon. Jeg købte det til iPhone 12. Ja, det her er en iPhone 12 cover. Okay, det er en iPhone 12 cover, men altså sådan, det ligner ikke en iPhone. Jeg har lige realized, at de har puttet den her ned i kameraet, du ved sådan. Og så har de bare puttet print på. Altså, fordi når jeg tager den af, så selvfølgelig er der ikke på kameraet, men så er der her. Ha, hvor sjovt. Det er fucking grimt. Jeg ved ikke, om I kan se det. Nej, hvad fuck har jeg købt her? Den giver jeg 3 ud af 10. Altså, i sejhed er den fin nok, men det er printet lidt dårligt. Jeg tror, jeg var den sidste ting. Nej, jeg har en til ting. Her. Der er den. Er I klar til at se? Eller sidste ting. Jeg prøver den. Jeg skal prøve den. Det er en ørnefløjte. Jeg ved faktisk ikke helt, om den lød som en ørn, eller den bare lød som en fløjte. Lad os prøve den. Jeg tror, mine forældre bliver sure. Fuck nej. Jeg kom til at bande. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er så højt hjemme hos mig. Altså, det kan godt være, at I har skruet ned for jeres lyd, men det
Det er meget højt. Ej, den er sindssyg. Jeg skal prank mine venner med den. Den er sindssyg. Tak for at I gider at se min video, guys. Husk at subscribe, like,